Den handler om to retvinklede trekanter, og der er to arbejdsspørgsmål. Jeg går lige mailbook klar ved at indsætte en tabel. Så husker jeg, at når jeg skriver tekst, så er det i tekstmode. Jeg starter med at skrive, hvad arbejdsspørgsmålet er. Jeg har nogle info om trekant A, og jeg kan se, at jeg kender to sidelængder, og så mangler jeg at udregne den sidste sidelængde A. Så jeg skriver lige, hvad jeg allerede ved i tekstmode. Jeg ved jo, at den lille side i trekanten, den hedder A. Så ved jeg, at den mellemside i trekanten, den mellemlange side i trekanten, den er 4. Og jeg ved, at den store side i trekanten, den er 5. Så er jeg klar til at bruge Pythagoras. Så det skriver jeg lige. Og nu går jeg i matematikmode. Og jeg ved jo, at Pythagoras, den siger, at den lille side i anden plus den mellemside i anden skal være lig med den store side i anden. Og jeg ved jo, at den lille side, den kender jeg ikke. Den hedder A. Men jeg ved, at den mellemside, den er 4. Og jeg ved, at den store side, den er 5. Så nu kan jeg skrive ligningen. Sådan. Der står ligningen. Der står nemlig, at den lille side i anden, den hedder side A, plus den mellemside i anden, den er jo lig med 4, skal være lig med den store side i anden, og den er jo 5. Jeg vælger solve. Og jeg får så, at svaret er, at den lille side, som jeg har kaldt A, den er enten 3 eller minus 3. Den kan jo ikke være minus 3. Så derfor så skriver jeg i tekstmode, at side A, som er den lille side, den er 3 lang. Jeg husker at fremhæve det. Så går jeg klar med spørgsmål 2. Hvor lang er side S i trekant B? Jeg kan se, at jeg ved nogle ting. Jeg ved, at S det er den lange side. Det er den store side. Og den ved jeg jo ikke, hvor lang er. Så den skal jeg finde. Men jeg kan se, at den lille side i trekant B, den er 5 lang. Og jeg kan se, at den mellemside, den mellemlange side, den er 12 lang. Så det kan jeg jo skrive under info.
så har jeg skrevet min info. Den lille side, den er 5. Mellemsiden, den er 12. Og jeg ved ikke, hvad den store side er. Men nu kan jeg bruge Pythagoras. Så jeg må sætte ind. Pythagoras, det er jo den lille side i anden plus den mellemside i anden. Jeg skal være lige med den store side i anden. Og jeg har jo skrevet, hvad den lille side er. Jeg ved jo også, hvad den mellemside er. Så nu kan jeg sætte tal ind i formlen. Og jeg skal huske, det er i matematikmode. Sådan. 5 i anden plus 12 i anden er lig med s i anden. Trykker på solve. Og jeg får så, at den store side, side s, den er enten minus 13 lang eller 13 lang. Den kan jo ikke være minus 13 lang. Så jeg skriver. Og jeg husker at fremhæve det. Det var det. Så gemmer jeg den som PDF. Og kalder den opgave 62. Det var det.